Han står der med front, snakker med ham, den lille fra TV2 i den grønne jakke, op bag ved Fort Mondeoen der. Han står med sin rød på os. Ja. Han har ingen fundet der. Ja, jamen, det er godt. Nu kan vi så tage billeder af hinanden. Fint. Nu kan du vise det til en dansk ring. Ja, nu skal jeg så tage et billede. Sådan der. Ikke? Åh, gud, vi er hemmet. Hvad var det, du ville sige? Jeg vil sige, at tror du kan få mig fokuseret helt her indtil? Nej, det tror jeg ikke.